at se en fin dronning med sådan nogle djævlehorn, tror jeg. Hej alle sammen. Jeg hedder Erik Elefant, og jeg elsker at være til fest, hvor jeg finder på alle mulige tossede ting. Men der er alligevel altid mange børn, der vil fotografere sammen med mig. Det er nok fordi jeg laver sjov med alle, og altid har en god idé til skæg og ballade. Jeg håber sådan, jeg må komme med til jeres næste fest. Det skal nok blive rigtig sjovt. Så skynd jer at sende mig en besked, så vi kan aftale nærmere. Vi ses! Gennem vinduet, at de var i gang.